Nu sker der det, at vi spiller 3 bolde i spil. Hold op. Yes. Er I klar på det? Man må, nu er det helt frit, man vil gerne spille hinanden. Det er ikke noget. Der er 3 bolde i jeres kamp, for at score en masse mål. Yes, du kan. Er I klar på det? Ja. Må de stadig ikke drible? Det så jeg ikke. Nej, jeg så det heller ikke. Nej, så er jeg bare slået den. Det skal ikke være meget længere. Så kan vi snakke om det. Ja. Det er jo stadig lidt. Det er lidt